Hej. I dag vil jeg vise jer et efterårskort. Vi er jo ved at gå ind i en efterårssæson. Nu skriver vi jo september måned. Så det kan være, at man har nogen, der har lidt til en fødselsdag, eller man skal til noget andet vinterhygge her i løbet af den næste sæson. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har taget en brun base, et stykke brun karton, og skåret ned til en størrelse, der hedder 13,5 x 13,5, så vi får et kvadratisk kort. Min baggrund, der har jeg valgt den her rigtig flotte efterårs baggrund, hvor der er lidt dimensioner på, der er noget glimmer og noget her. Og den er så lavet lidt mindre end baggrunden, igen for at fremhæve den brune baggrund, og farverne passer egentlig rigtig godt sammen, så jeg vil rigtig gerne vise den, at det hænger sammen. Men baggrunden, den er så skåren lidt mindre, så den hedder 13 gange 13 cm. Og så har jeg lavet et lille banner, hvor der står For My Friend, som kommer til at så passe med baggrunden, så den hedder også 13 cm gange 2,5 binære, det var. Det måler jeg lige helt præcist op, og så lægger det ned i beskrivelsesboksen. Men selve kortet kommer egentlig til at se sådan her ud, meget simpelt og enkelt, men igen, det viser jo rigtig godt sæsonen, vi er i lige nu. Jeg har snydt lidt og forberedt mig her ved at allerede sætte noget dobbeltklæbende tape bagpå, men hvis jeg ellers lige får taget beklædningen af her. Sådan der. Og det, der er rigtig fedt ved det her karton, det er, at den har en bagside også. Så du har forsiden her, hvor der er en masse farve på og glimmer og dimensioner. Bagpå har du en helt stille forskellige brune nuancer, som du også kan bruge. Men vi tager den farve her, og jeg vender det sådan her, for jeg kan godt lide lidt ideen med, at det ligner, bladene falder nedad. Så vi får det lagt på en gang her. Og jeg beklager, hvis I kan høre lidt sjov lyd i baggrunden. Jeg har en hund, der går inde sammen med mig. Sådan der. Så vi får sat baggrunden på. Så skal vi til banneret. Det, jeg har gjort, det er, at jeg har taget et stykke akvarelpapir, tror jeg, man kalder det. Altså et papir, der er beregnet til at male på med f.eks. vandfarver eller maling, eller hvad det nu kunne være. Men det, jeg har gjort, det er, fordi jeg havde jo ikke lige noget i de her brune, orange, gullige toner. Så jeg tog min Intense blyanter, der kan opløses i vand. Altså når du har tegnet med dem, så kan du tage noget vand og køre henover, og så farven, pigmenterne, de opløser sig simpelthen, så det ligner sådan noget, at du har siddet og malet. Så det jeg gjorde, det var, at jeg tog nogle forskellige nuancer, en orange, noget brun og noget mørkegrøn, og så simpelthen malet over et stykke papir her, og så tog vand bagefter og kørt efter, og så får vi simpelthen den her flotte forskellige farvede nuance, hvor der er en masse spil i igen, så det kommer til at stå rigtig godt sammen med efterårstemaet. Det jeg vil gøre med den, det er, at jeg vil sætte noget skumtape på. Det er også dobbeltklæbende, og det er simpelthen for at give det noget dimension, sådan så det puffer lidt op. Og jeg sætter lidt rigeligt på her nu, når det er, at jeg har haft gang i vand derpå, fordi at så sådan noget akvarelpapir, det kan jo godt blive lidt bulet og sådan lidt, når det bliver gjort rigtig godt våd. Så for at være sikker på, at det sidder derpå, så putter vi lige lidt ekstra tape på her. Og så piller vi bagsiden af det. Og den sidste her. Sådan. Og jeg kunne lige godt lide, at den sad hernede, så det tror jeg, vi holder os til. Sådan der. Et super nemt efterårskort, som kan bruges igen til mange anledninger. Det kan være en fødselsdag, det kan bare være
Tak fordi vi måtte komme og spise i aften, eller hvad det nu kan være. Tak fordi I så med. Tilmeld jer min kanal, så kan I følge med, når der kommer flere ting. Der kommer både noget om kort, og men der kommer også andre kreative indslag. Jeg prøver også at lægge en video ud hver onsdag, og så simpelthen på den måde altid have noget nyt. Jeg har også en blog, I kan følge. Den hedder østergaards.net. I kan også finde mig på Twitter, der hedder jeg Helle MyBlog. Eller I kan finde mig på Instagram, som også hedder Helle MyBlog. Tak fordi I så med igen. Må I have en rigtig kreativ dag. Hej.